Ukraine-Rusland-krigen ser ikke ud til at stoppe lige forløbet, og der bliver sendt droner afsted som aldrig før. Lige nu ser vi altså den her eksponentielle trend i forhold til flere og flere drone-launches. Krigen har ændret sig til at blive meget mere teknologisk, og det bliver simpelthen for dyrt at lave de her militære køretøjer som tanks og så videre, fordi de er simpelthen for store, de er for dyre, og de er nemme at spotte. Og det er efterhånden blevet ret nemt bare at sende en drone afsted, og så smadrer de her kampvogne. Så hvis man skal tage et kig på en rendyrket droneakse, så skal man tage et kig på Drone Shield. Det som Drone Shield primært arbejder med er de her non-kinetic løsninger. Så i stedet for at skyde droner ned med et dyrt missil, bruger de radiobølger til at afbryde signalet til dronen. Og det gør, at de her droner kan lande sikkert i stedet for at angribe. Og noget af det, de sælger, de her drone guns, som de sælger i store partier til regeringer. De laver også de her detection systemer, som kan advare soldater, hvis der er droner i nærheden. Og så laver de også noget software, der er relateret til alt det her. Og deres vækst det seneste år har været rimelig voldsom, når vi kigger på de finansielle tal. Det, der skal blive ved med at drive deres vækst, det er egentlig bare, at de fortsat bliver ved med at få flere og flere af de her government-kontrakter fra forskellige lande. En af risikoerne ved forsvarsaktier, det er egentlig bare, at de bliver mega hyped op, og derfor så er de også mega dyrt prissat. Så i min optik løber prissætningen ofte fra fundamentalerne og deres indtjening. Men det ændrer ikke på, at der er den her strukturelle ændring i, hvordan man fører krig, og det skal regeringerne selvfølgelig tilpasse sig efter. Her er Drone Shield bare en af de få bud, som kun fokuserer på droneaktivitet.